Hej, så velkommen til den her video. Det skal vi spille en lille smule, der hedder Forza Horizon, hvor man kører bil, hvor jeg kører på ret, og den gør det sidst. Så vil jeg, hvis I skal skrive lidt lige ned i kommentarerne, hvis I kender den her bil. Jeg kender den godt. Nå, så skal vi være sådan, vi kan... det ser jeg ikke jo. Se, det ikke her. Okay. Hvad laver han så? Fattirej. Jeg tror ikke, han ved, hvor langt den gør her. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 biler. 7. 7 biler. 8. Jeg kan simpelthen have mig fjern. Og så skal vi lige gå den her, og så kan vi til, hvor man kommer på den her lige strækning, så der kommer ind i køen. Hvad fanden var det der? Sandet hele tiden. Det var da lidt mærkeligt. Ud der. Jeg kan ikke se nogen billeder af mig herinde endnu. Nu ser jeg bare den op. Og så skal vi bare videre så her hen ad vejen. Der kommer jeg lige vist en til. Det er ikke så godt. 8. Arbejdsvej vist en. Nu mindre han skal til. Jeg kan lige køre tilbage lige lidt, og så se hvor langt han er nået. Og så skulle jeg kigge om, så kommer den 9. Vi ved heller ikke, om der kommer der. Så tror jeg lige, vi finder en kørselsrettet der. Okay, det er så længere fra. Nu får jeg bare lige hurtigt vente. Til jeg lige har kørt ind og kan vende op. Det er for langt. Gør bare sådan her. Så kan vi. Han var godt nok givet til på ham der. Kan vi ned her? Kan vi vende om? Prøv at se hvor mange der har lavet nede. Det gør ikke noget. Nu holder vi der vist ikke længere. Sådan så jeg i hvert fald ikke ud til. Nu skal også lige passe på, hvis den faktisk stadig holder deroppe. Nej! Eller er det bare længere op? Det kan jeg ikke se.
Han var, hvis jeg kører det igen. Skriv den lige ned i kommentaren, om hvis I kan have set nogle af dem her. For det har jeg nemlig overhovedet ikke. Det er lidt så bedre. Jeg planlægger lige hurtigt en rute. Den der. Prøv lige med motorerne. Okay. Jeg tænker, vi skal lidt hernede af. Jeg tænker, vi er i gang med at prøve at se, om vi kan ende. Han... Ej, jeg tror godt, vi er lidt... Og så lidt længere opad. Og lidt længere opad. Det kunne være fedt, hvis man kunne komme over broen her. Jeg tror, vi prøver, at vi er i gang med op der. Eller der. Fordi vi skal ind igennem lidt by. Så er det sådan der. Det er sådan en rute. Okay, det er ikke engang spurgt lang rute. Vi ved godt, hvad det siger, når det er deroppe. Vi kan godt være her. I spørger nok, hvordan kan du vide lige præcis, når du ser den? Det er på grund af, at jeg bare ret til dig lige, at du bruger i tiden. Og så op. Og så skal vi også lige her. Skal vi lige deroppe af. Hvis I ikke tør høre. Der er vist ret mange biler her i dag. Eller, det er der i spillet normalt, er der ikke så mange biler på den her tid. Jeg ved simpelthen ikke, de der er lavet fart. Så nu tager vi som det var en meget hurtig bil. Tror jeg kan være lidt altid lige der. Det er god musik. Sådan god klaver. Nu går det. Jeg har så tænkt mig at ned, og så jeg bare helt ude af mig, at jeg faktisk stadig kører. Og er vi der allerede nærmest? Det går ret hurtigt, når man kører bil. Så kommer jeg lige til. Og så er det videre igen. Oh my god. Så kommer vi videre her. Kigger vi der er næsten væk. Så må jeg lige have lidt på at gå over hele her. Meget kamel.
Okay, hvad gør man så her? Skal man så enter. Så du skal ikke gøre forhold i byen. Det er som helt vildt med. Det er ikke 400 meter. Ja, det går sådan nok. Jeg tager til sådan her. Og så er vi der næsten. Jeg vil tage en lille omvej. Og jeg gør lige kigge. Vi tager lidt der op. Nej, jeg har den nu. Så vi lige den her. Og en stor håndkasse. Det er den der er også. Jeg går fandme til på den bil der. Så kan jeg komme, jeg kan ikke komme der. Oh my god, det skal mange måder rundt sådan her. Jeg troede ikke, det var sådan her, jeg skulle køre. Jeg tror bare, det var sådan lidt anderledes. Nu kan jeg sådan alt muligt slags kørsler. Jeg kan faktisk lide det hele. Der er en rundkørsel og det hele. Og så er vi ved destinationen. Så tager vi lige en til rute. Og så skal vi have skiftet en bil. Der. My cars. Nu kører jeg min M4. Den har også lige fået gratis. Hvad skal jeg gøre? Så kører den så se AMG. Tror jeg vi vil. Jeg har ikke købt den endnu, faktisk, når jeg tænker over det. Hold kæft, en creme-farve. Det var lidt meget lækker. Ja, det skruer aldrig nok. Når man tænker over balance. Okay. Hvad er så der? Jeg er nærmest lige begyndt på at spille det her. Det går ikke noget. Det går faktisk noget til over det. Det er nemlig ikke særlig godt, når man... Okay. Der er lidt mere fart med at bare køre, når jeg kører BMW. Nej. Jeg tror bare, vi kører lidt byer til sidst. Altså, hvorfor skal de også køre så tæt på mig? Det er slet ikke, hvordan det er mig, der kører dobbelt vanvidskørsel dernede. Det er ikke så tit, at jeg kører vanvidskørsel i bilen. Boink. Jeg ville have sagt, jeg nåede lige at redde den. Hvad sker der? Det var ikke kærligt kørekort, det kunne jeg ikke lide. Nu er jeg faktisk meget ked af det, at den lige skulle BAM! Ind. Der. Så har jeg det godt igen. Og så skal det her, hvis jeg bare... Badbåd. Ja, det betyder godt nok også ret dejligt, og så går jeg lige videre her. Den rundkørsel, hvad er det her? Det ser
tror, der er en rundkørsel her. En meget lille rundkørsel. Det er i hvert fald nogen, der er vant til at køre ind her. Vi kan mærke, at vi kan alle rutinerne for at køre ud. Den skal køre her. Pis, mand. Nu er jeg ikke så godt. Okay. Hvad skal der lige for det? Jeg giver bare ned. Og så skrider den nu med her. Jeg ser virkelig sådan her. Men jeg vil sige tusind tak fordi I så med på den her video. Hej hej.